Velkommen til I Marken med Vækst, uge 21. Og det navn passer virkelig i den her uge, hvor vækst har der været. I sidste uge talte vi om, at fanelbladet var på vej frem i hvedemarkerne. Nu er det helt fremme i rigtig mange marker, og i det tidligt såede er akset endda også på vej frem. Vi har haft ustadigt vejr, vi har haft regn, blæsevejr, måske knap så meget regn, som vi havde håbet. Men i hvert fald er udløsningen af septoria bekæmpelse nu reelt i mange marker. Der kommer også mere regn i weekenden. Vi fik jo desværre ikke Univoc og Balea som bekæmpelsesmiddel til septorien, de nye produkter. Men der er andre gode muligheder. Kig på vores planteafsnit og se at få gjort det nu i de her Kristi Himmelfarts dage. Det er nu, det kan gøres. Hvor bygmarkerne har egentlig trivet sig udmærket i det kolde vejr. De tidligt såede marker er nu i strækning. En mark som den her er i stadie 31 og står 35 cm høj. Første knæ ses. Det er dermed absolut for sent nu at køre mod flyvehavre i sådan en mark. Der skal holdes øje med byg bladplet og byg rust. Byg bladplet er som nævnt tidligere især i Laurica og Planet. Et af årets fænomener i vorbyg er, især på de tunge jorder, de små områder, hvor byggen ikke spirede med det samme. Der vil måske komme mere ukrudt frem i de områder. Hold øje med det. I øjeblikket kan man finde agerpadderok. Agerpadderokken, som kun kan bekæmpes med MCPA. Jeg tror ikke, de er fremme alle sammen nu. Vent lidt, og vent især på noget varmere vejr. I nogle få vorbygmarker er der lidt problemer med at komme af med den forrige efterafgrøde. Her er det honningurten og olierædike, som er lidt for store. Til gengæld må man sige, at glimmermøsserne i den grad har fundet olierædiken. Hvis man har tisler, agerpadderok i marken og kører med MCPA, så ryger de her planter også. I sukkerroemarkerne har de fleste haft ganske fornuftige effekter i de første to behandlinger. Ukrudtet er nu igen ved at være klar til behandling. Tredje gang køres formentlig i de her dage. Forhåbentlig inden weekenden, hvor der jo kommer en lille smule regn, som kan øge effekten af vores jordmidler. Det spændende ved den her mark er faktisk, at et nyt system sår roerne i et grid, altså så det står som juletræer. Det bliver spændende at se, om det er vejen frem i roeavlen. De sidste tre dages blæsevejr har i den grad rusket rapsen igennem, og den har tabt de sidste løse blomster. Det, der også ses nu, er nogle få endeløse skulperstilke. Et resultat af et tidligt angreb af glimmerbøsser. Der var ikke ret mange i år, men de har været der. Der kan også i nogle marker ses en effekt af lidt frost, som også har kostet nogle skulper. Skulpegalmyggen kom aldrig rigtig for alvor i spil. Det har ikke været varmt nok til den. Så der sker ikke flere behandlinger i rapsen nu.